Mine damer og herrer, vi spiller Killing Floor her i Shaggy A's Review. Mit navn er Shaggy A for Blame My Uncle Gaming. Velkommen. Vi sidder på menuscreen på Killing Floor, der starter ud som et mod til Unreal Tournament 2004. Spillet går ud på, spillet er et rundebaseret spil, hvor du skal skyde mutanter, som det hedder. Hvor historien bag spillet lyder på, at noget der hed Horizon, et firma der hedder Horizon, udprøvede forsøg på mennesker med at give dem superkræfter, men det endte så galt. Herinde er vi det inde på min profil, Shaggy A, hvor man kan sætte en karakter, jeg spiller som. Der er mange andre karakterer, du kan vælge imellem. Mange af dem er DLC-karakterer. Det vil sige, at du skal op med din pengepunkt for at simpelthen kunne spille dem. Der er også en lille addition her fra Team Fortress, Pyron. Men den karakter, jeg spiller, det er Mr. Foster, som er en achievement unlock. Og herinde under, der er alle de achievements, og der er rigtig mange. Som du kan se på toppen, er der 185, så der er i hvert fald noget gået i gang med her. Jeg har kun klaret under en tredjedel af dem, og jeg har spillet i rigtig lang tid. Men så igen, så går jeg heller ikke rigtig efter kills, eller efter achievementsene. Så er der de forskellige classes her. Min favorit, det er Field Medic, og jeg er level 5. Og max level er level 6. Og så der herude, kan du se, der er nogle perks, som jeg får. Og de gør, jo højere level du er, jo bedre er din perks, simpelthen. Og så hernede, så er der kravene for, før du stiger level igen. Og så kan du se, en af mine yndlingssager, det er, at jeg starter med body armor. Hvilket er meget effektivt, da jeg så ikke behøver at købe det efter første runde. Spillet her kom ud til... lad mig lige gå ind under settings her. Måske lidt for lav. Sådan der. Spillet blev lavet af Tripwire Interactive og blev lanceret til PC den 14. maj 2009 og til Mac den 15. maj 2010. Næsten et år senere. Spillet her, det ligger på Steam. Så der er Steam tab på Ctrl og Shift, eller Tab og Shift, hvis det er det, jeg har sat den på. Og spillet er jo som sagt fra 2009, så det kører på en lidt gammel engine. Så den burde bare, hvis du sætter en par lav grafik, så hvis du kan køre Counter-Strike, så burde du også kunne spille det her spil. Jeg vil cut til noget gameplay, så jeg så kan se mig spille spillet. Det vil være lidt mere interessant. Mine damer og herrer, velkommen tilbage. Jeg sidder inde i det, der er startmenuen på et spil. Det vil sige, det er herinde, du venter, hvor så kan du se de 6 personer. Der er plads til 6 personer i hver bane, og det er co-op. Det vil sige, at man arbejder alle sammen. Du kan se her, jeg står øverst. Det er hvem jeg er. Der er min class, der er perk effects, og så er der en historie om den bane, du spiller. Jeg spiller lige nu på en bane, der hedder West London. Altså jeg spiller i det vestlige London. Så skal du se, hvor mange runder det er på. Den er på 4, eller det vil så sige 5, for der er 4 almindelige, og så er der en bossrunde. Og så spiller jeg på beginner, og det gør jeg bare fordi jeg gerne vil vise jer det. Der er jeg skal nok mene, det er 5 sværhedsgrader, hvor der er beginner, så er der normal, så er der advanced, så er der hard, og så er der hell on earth. Og så skal jeg så sige, at hell on earth, det er kun for dem, der er absolut hardcore, og det er ikke mig. Vi er i gang her. Du starter ud med en kniv, en 9 mm, dit lægeværktøj til at heale dig selv og heale dine kammerater, og så en door welder, det vil sige, at du kan svejse dørene til, så monsterne først skal slå igennem her. Det vil sige, de første af dem kommer her, og det er dem, der hedder clots. Det er de mest almindelige af dem, og de dør bare på et skud i hovedet, hvor der chance eksploderer. Så er der også nogle røde nogen, der har svær på armene. De hedder Gorefast. De løber bare mod dig, og så får de at skære i dig. Den er simpelthen ikke længere end det.
Så starter det lige så snart jeg er færdig med runden her. Jeg har dræbt alle dem, der var i den bølge, jeg skal slå ihjel. Så starter runden her. Eller wave. Afslutningen, det vil sige, så kan jeg gå ind og købe her hos hende her traderen. Hun har en stor varietet af våben, men det kommer an på, hvor mange penge du har. Herover der er den perk du er. Og her er de våben du har. Jeg har 9 mm, så har jeg en kniv, jeg har granater, og jeg har min combat armor. Herude så kan du gøre, at du får fyldt dine magasiner op, du får fyldt en granat op, og du får repareret din combat armor. Herude kan du købe våben. Der kan du købe Desert Eagle, du kan købe Magnum, du kan købe 9 mm, du kan købe en USP, og du kan købe alle mulige forskellige våben. Jeg vil nu gå med MP5'en her, fordi det er en medic gun. Hvilket sige, det kan du se ud, det er et våben, der tilhører min class. Det vil sige, den har en ting, der gør den bedre til min class. Eksempelvis er det, at den her kan skyde nogle pile afsted, som vil heal mine kammerater, hvilket er meget mere effektivt, end at gå hele vejen op til dem, og så trykke med den her. Jeg kan også heal mig selv med den her ved blot at trykke Q. Det kan jeg så dog ikke med våbnet. Klik på knappen, og så heal mig selv. Det kan jeg dog ikke. Men oppe i højre hjørne kan jeg se, hvornår runden starter. Det gør den om nu. Så starter runden, og I kan se det wave 2. Og der er 2 ud af 4, og der er 22 monstre, jeg skal slå ihjel for at gå videre til næste trader runde. Det her, det er en bloat. Den vil i enden kaste op ud over dig, hvilket så vil give damage. De er ikke så svære at slå ihjel. Det er lidt ligesom, de kan sige, lidt ligesom boomeren fra Left 4 Dead 2, hvis I kender det spil. En af perksene i min medic, det er eksempelvis, at mine magasinerne på mit våben er dobbelt så store på medic-våben. Det vil sige, at jeg kan også se, at der er 64 skud med en MP5 her. Hvis jeg vil sige, at jeg kan holde den inde og så holde eksempelvis en gang eller noget. Men til gengæld så er det så kun submachine guns, som medicsene har, så de er ikke så præcise over lang afstand. Det her, det er en husk. Den skyder en flamme afsted efter dig, som så eksploderer, hvis den rammer dig. Og så er der en sirene, eller siren som det hedder, der råber, og de smadrer alle former for eksplosive værktøjer i luften. Og så gør det skrig også ret ondt. Det vil sige, at du kan ikke kaste granater på hende, fordi dem smadrer du i luften, eller kaste granater omkring på dem rundt om hende. Shut up. Hvad skal jeg købe? Ved du, jeg køber den her. Skal jeg så forklare lidt om rangsystemet her. Her i kolon 1, der er din nærkampsvåben. I kolon 2, der er dine pistoler og diverse pistoler og din akimbo. Alle pistolerne her i det her spil kan købes som akimbo. Så er der MP5'en. Eller kolon 3, som der så også hedder, hvor der er de mindre gode våben. Og så er der kolon 4, hvor der er de rigtig stærke våben, de gode våben. Jeg tror jeg skipper jer til runden starter, for jeg har ikke ret meget mere at sige. Mine damer og herrer, runden er ved at starte. Nu kan jeg forklare lidt om den HUD der er. Selvfølgelig holder du tab inde, så kommer din score op, hvor mange kills du har. Og ved højre hjørne, der er hvor mange runder der er, og hvor mange monstre der er tilbage. Og nede i højre hjørne, der er hvor mange penge du har. Hvor mange skud du har tilbage i magasinet. Og så også hvor mange magasiner du har tilbage, og hvor mange granater du har tilbage, og hvilket våben du har i hånden. Nede i venstre hjørne kan du se, hvor meget liv du har, hvor meget armor du har, og
hvor meget du bærer på. I spillet her, det vil være unfair, hvis du kunne bære på så meget du overhovedet kunne købe. Så derfor er du limited til det man kalder 15 blocks, hvilket måske også vil være 15 kilo, hvis man kan kalde det det. Hvor at din våben vejer et bestemt antal kilo, hvad du har på dig. Eksempelvis din 9 mm, din kniv, din welder og din medigun vejer til sammen 1 kilo. Det vil sige, at du har 14 at gøre godt med derefter. Så skal vi lige hurtigt gå videre her til Scrake. Eller til den her. Det hedder en Scrake, og den har en motorsavs på armen. Blandt mine kammerater kalder vi den en motorsavsmassakre. Og det de gør, det er, at hvis du tiger dem i lang nok tid, så går de amok og løber efter dig. Men det gør så også, at de langsomt mister liv over tid. Det vil sige, at hvis ikke de rammer dig over et godt stykke tid, så dør de automatisk. Den skader meget mere, når den er aggressiv. Der er ikke ret meget mere at sige om det. Men som sagt, hele spillet her er baseret på eller vægtsystemet hernede, kan du se. Er baseret på, kan du se her, hvor mange den vil fylde en weight block op, sådan en pipe bomb her, som du smider på jorden. Kan vi lige prøve at købe en gang. Og så skal du se her, du kan ikke købe våben, der vejer mere. Den er bare ikke råd til, men du kan se weight 6 blocks, og så har jeg kun 4 tilbage, så den kan jeg har råd til den, men eller har jeg så ikke, men ja, you get the point. Så kan du også forberede dig lidt herude med, så kan vi gøre sådan her. Nu ved jeg jo, hvor de vil spawne ind, så der er højst sandsynligt komme nogen over den her væg herover. Så det vi gør her, det er, at vi smider en pipebomb her på jorden, som så eksploderer, når de træder op lidt ligesom en landmine. Og det samme gør vi her. Så tror det er jo runde 4 vi starter på. Og så tror jeg også at det aller sidste medlem af den almindelige familie kommer. Jo, den er der. Den almindelige modstander, eller almindelig, det er en flesh pound. Den går amok ligesom motorsavsmassakren. Den skader bare meget mere. Jeg tror det er 8 gange så meget. Og den har meget mere liv. Og nu kommer så det, jeg også gerne vil snakke om. Det der hedder set time. Det er, hvis du slår en mob ihjel, der er et stærkt mob, eller en form for specielt. Så får du det der hedder en set time bonus, hvilket er, at det hele går i slow motion. Hvor det så giver det tid til at sigte på deres hoveder, og så kun bruge meget få skud. Og så du får igen. Og der er tid til at sigte ind, helt ind på en mob, der gik helt derovre. Og skyde den direkte i hovedet. Og nu er vi så på den sidste bossrunde, hvilket er The Patriarken. Hvilket er en stor motherfucker, som har en rullekanon på sin venstre arm, sammen med en rocket launcher. Han har zoom view, det vil sige at han kan se dig uanset hvor end du er henne på banen. Og så til med så har han en form for tentakel i maven, som kan gå ud og så sætte en nål ind i det, der simpelthen slår dig ihjel med det samme. Og her der healede jeg mig selv, fordi jeg lige havde mistet 2 HP. Ikke ret meget, men stadig det værd for at heale sig selv. Okay. Der er ikke ret meget at lave. Det er så også et af problemerne ved spillet, at hvis du ved hvad du skal købe, og
Jeg kan sådan ret meget andet. Så venter du bare, og du har ikke rigtig noget at lave. Fordi hvis du har købt alt, hvad du skal bruge til sidste bossen, så har du ikke en dyt at lave. Gå væk, Mester Yolo. Giv ikke se på din inventering. Tak. Det minder mig også om, at jeg tror det næste review jeg laver, det bliver The Walking Dead. Så det kan I se frem til i hvert fald. Jeg ved ikke hvornår jeg vil lave det. Så kommer der en cutscene her, så vi kan se hvor han spawner henne. Kan I se, at han er en ugly motherfucker. Og vi ved at han er på vej nu, han vil komme herned. Er jeg rimelig sikker på. Jo, jeg gør. Jeg har så også glemt at sige, at han kan gøre sig usynlig, hvis han gerne vil heal. Og det har han så gjort nu. Og så hvis han gerne vil heal, så sætter han som distrahering, så sætter han nogle af de almindelige ud. Så er ikke sådan rigtig noget problem at klare, hvis du har nogle ammunition i dit våben. Han er herovre et eller andet sted. Der har jeg set, der er han igen. Og det gør han så usynlig. Og så kommer der sådan en cutscene her, hvor det hele går i slow motion, når nu du dræber ham. Og så kommer cutscene af dig. Eller hvilket så i det her tilfælde mig. Og det var så reviewet for den her gang. Vi ses næste gang.